sker der? Ja, hvis I ikke ved det, frem til nytår, der skal jeg lave noget morgenradio hver mandag og tirsdag. Hvorfor, tænker I? Ja, fordi jeg fik tilbuddet. Først Jørgen Gade, der skrev til mig. Hans gamle chef på radio faktisk gerne vil have fat i mig. Fordi han synes, det kunne være sjovt at få mig på. Og jeg har spillejob i aften også. Altså, det bliver en så fucked up dag, det her i dag. Og jeg skal hjem, og så skal jeg øve DJ-sæt. Og så når jeg har øvet det, så skal jeg sove. Kan jeg vågne op, skal jeg øve igen. Det er en spændende dag. Følg med. Radioland. Lad os komme i gang med dagen. Vi er lidt sexet. Så bliver en lille smule opstemt. Vi skal nemlig snakke om afgifter. Ja. Yeah. Det er lækkert. Fordi fra næste år af, der kommer der en lille gave, skulle jeg lige sige. Og den er fra 2009. Så det er en gammel gave, der er pakket ind. Og det bliver bare dejligt. Hvad for en bil har du, Højer? Nå, hvordan gik det i dag? Nej, den her er ikke god. Hold ikke kæft, mand. Altså, jeg kan ikke beslutte mig for, om det bliver... Vi er nødt til at gøre det lidt komisk i morgen tidlig med hvor smadret jeg er. Hvis jeg overhovedet er smadret, det kan godt være, at jeg har kørt strategisk. Man kan sige, at jeg er chauffør på. Så hvis jeg sover på vej til Horsens og på vej hjem igen, kan man lige få... Nej, men er selvfølgelig ham, der sidder ved siden af. Det er altid ham, der er DJ'en. I det tilfælde, så er det også DJ'en. Men jeg må tage mig op til et sæt, køre det på hørekortet, så kan Anders høre det i bilen. Oh, ja. Men vi er done for i dag. Det er fandme godt nok. Så bliver vi færdige på radioen. Jeg skal hjem en gang, forberede noget musik, få noget mad ind. Jeg har ikke fået morgenmad i dag. Jeg plejer godt nok at spise morgenmad hver dag, men jeg synes godt nok, jeg plejer altid at have skyr derhjemme. Men jeg synes, skyr er blevet så fucking dyrt, og jeg venter på, at det kommer til at koste 20 kroner bøtten. Men jeg tror bare, jeg skal vende mig til, at det koster 25 kroner bøtten nu. Det er godt, det er små problemer, jeg snakker om. Men jeg ved ikke, om I selv har oplevet det, eller om I selv spiser skyr til morgenmad, men det er pisse irriterende, at det skal være så dyrt. God gammel dag, hvor det koster 12 kroner for en bøtte skyr. Hvis I undrer jer over, hvordan og hvor glamorøst det er at så være DJ, så lige lytter til Marks podcast, så har jeg lige rengjort en vaskemaskine, fordi den var helt stoppet, og vi har haft vådt tøj til at ligge over det hele. Og så pillede jeg lige sådan en filt af, og så fældede det bare ud med vand. Hele den der bøtte der har bare fandme været fyldt op med vand, så meget var der i. Så den har jo skumbart været sådan rimelig stoppet, ser det ud til. Så nu håber jeg fandme, det virker. Fordi vores tøj, det har både lugtet sådan lidt brændt og sådan efter det har været tørretumlet, og så har været... Altså vildt lidt også herinde, ved jeg, så kom vandet det væk. Eller hvad det er. Det var det ikke slemt her, men det dryppede også bare ned med vand herfra. Så jeg tror, jeg har været handy, men har fikset det nu. Så skal jeg øve. Ind og DJ. Ind og finde nogle sange. Ind og være klar til aften. Det er jo med at finde de mest relevante sange. Finde noget nyt. Finde noget lækkert. Måske lige fikse noget selv af idéer, man har. Det er sgu nice. Det er sgu nice. Min egen sang, den har også streamet over 250.000 streams allerede, hvilket er fucking sindssygt. Det er sgu stort. Især fordi det ikke er sådan en, der er lavet til at blive spillet i radioen, eller lavet til playlister. Der er lavet til at viste. Ja. Jeg så spiller det igennem hjemmefra, det får jeg ligesom ved, om timing den bare er helt spitsen. Det er lækkert nok. Så jeg sidder og forbereder set. Hjellefar. Jeg leger for en gang skyld med Twitch, ham til jeg også lige en fedt stream med. Det bliver godt i aften. Det er lang tid siden, jeg spiller klub, så jeg glæder mig til, at den bare skal have fuld jonna i aften. Det er godt nok en mandag. Så bliver det godt, bliver det dårligt. I don't know, dude. I don't know. Det er i dag min allerførste tur, og jeg glæder mig faktisk rigtig meget til at se, hvad er det for noget. Har du nogensinde været på klub? Jeg kun lige for fest en gang imellem, hvis du ved, der virkelig er sket noget. Hvor mange gange har du været på klub? Jeg tror, jeg kan tælle det på to hænder. Hvor mange har jeg været på klub i alt? Altså klub. Inden året er slut, der kører vi lige dobbelt op på det. Vi er ankommet. Vi er tilbage. Okay. Fucking tilbage i Horsens. Kan du finde der, hvor du sidst skrev dit navn? Det må næsten være derovre et eller andet sted, tror jeg. Jeg tror, jeg har været lidt ydmyg og ikke fyldt så meget. Ja, jeg har prøvet det. Har du? Ja. Jeg står lige dernede. Ja, jeg er lige derhjørnet. Sidder fyr. Min kæreste har nævnt overfor mig, at det er sundt at fryse. Ja, fryser du? Ja, vi er på top med bygninger. Der er sgu ikke noget isolering heroppe, tror jeg. Så der er god temperatur. Du nævnte jo lige før for mig. Du nævnte noget bestemt for mig. Nu spiller vi jo for 16 plus i dag. Ja, det er det, man skal tænke på. Altså, for det første 16 plus festerne, de er så bare klar på at danse. Og det, man skal tænke på, det er, at jeg, dengang jeg var 10 år gammel, som de var dengang Fortnite sang udkom, 10-11 år gammel, der synes jeg jo, 8-Ball var det fedeste i verden. Hvis 8-Ball kom og performede jo, altså jeg vil kunne alle sangene. Ikke noget der jo. De er jo die hard, Jackstyle, Fortnite, entusiaster dernede, tænker jeg. Hvad så? Hvad så, Jens? Så kommer du bare med sådan en papkasse. Hvad er der i papkassen?
Der er konfettirøg i. Skal vi ikke skyde nogle konfettirøg i? Jo, kom. Dem tager der med så. Skal mænd ned i kælderen, så siger jeg. Der er kraftedet med mange. Bare kom. Skal vi ned? Skal vi ned? Vi skal da her meget ned og have konfettirøg. Nej, prøv nu lige at se. Konfetti rør, det skal vi da bare have ved om. Men tager en kasse ovenpå, så må du tage den med og fuld. Fem en aftale. Godt. Det gør vi. Så tager vi den der. Den. Vi skal hoppe, vi skal danse, vi skal have det godt med hinanden. Er vi klar til at have en fest? Normalt at stå op klokken 4 nu, hvor jeg skal lave radio, så jeg kan faktisk ikke gøre noget at sove, men jeg tror, det jeg gør, det er at hoppe i bad nu, fordi jeg er helt svedig og ulækker efter show. Får jeg lige noget mad indenbords, jeg lavede en aftensmad i går. Hello Fresh Gud, har en ekstra portion tilbage, spiser den nu. Det burde være ulovligt at spise varm mad så tidligt om morgenen, men det gør vi. Lad os skynde os, og så skal jeg køre 4:45. Det er altså bare smart. Den er på 8%, den lader bare. Jeg kan holde dig gratis. Kan jeg også i forvejen, fordi der er sådan en p-hus, nu hvor jeg er på radioen. Ellers så koster det penge. Så jeg kan holde dig gratis at lade. Efter en lang tur aften på job, så har man selvfølgelig ikke noget brændstof, når man kommer hjem. For den er helt flad. Men man lader sgu bare, mens man arbejder. Pisse smart. Hvordan kører jeg den her til morgen? Indtil videre faktisk overraskende udgave, vil jeg sige. Gør det? Ja. Det er jeg fandme glad for. Bare sige, at jeg holder humøret højt. Har du fået den? Mm. Hvor har du købt den henne? Den er power. Den er fucking USB-C, og det er mega lækkert. Den er over til mig. Hvad er så til mig? Har du ikke købt noget til mig? Jeg tager den. Nej. Men den har også fået et nyt finish. Den er ikke lige så skarp kanter og så videre, hvilket er fucking lækkert. Den er sgu meget sleek. Jeg føler, at den kan man også bedre bruge uden cover, den her. Den anden den var sådan alt for skarp i det. Og USB-C. Øj, jeg skal se. Jeg har ikke mere for den video her, fordi jeg er fucking træt, og jeg har været vågen i sygt mange timer, og I har fulgt med på den her meget, meget, meget lange dag. Men vi klarer det. Alt er godt. Jeg rammer lækkerheden.